Hej med jer. I kan tage lagt mærke til, at der er flere spillere, både i Danmark og udlandet, der begynder at spille håndbold med de her karakteristiske pandebånd og den her hjelm. Det kommer selvfølgelig af, at det er spillere, der har problemer med at få hjernerystelser, eller endnu bedre, bare ønsker at forebygge hjernerystelser. Hjernerystelser er et alvorligt problem, og det er et problem, der skal gøres noget ved. Og det er der findes der råd for. Vi har de her to pandebånd og den her hjelm, der kan beskytte mod det her. Jeg vil lige kort gå igennem hver enkelt af enten pandebånden eller hjelmen. Nå, vi starter med selekten. Selekten det er den mindste af pandebåndene. De er alle sammen produceret af Full 90, men den her select model er den, der er klart mindst og fylder mindst på hovedet. Den har en behagelig komfort. Der er det her kryds-lukkesystem og spændsystem i nakken. Måden du tager den på, kan jeg lige vise, det er faktisk bare ligesom en ganske almindelig pandebånd. Den skal sættes godt ned i panden, faktisk så den er lige omkring øjenbrynene her. Den beskytter både en tænding her i siden, plus at pandebræsket er beskyttet både for, hvis du får slag af bolde eller slag af modspillere. Ydermere har den et lille, lille beskyttelsesområde herovre i nakken, så hvis du falder bagover og knalder hovedet i gulvet, så tager den altså noget af stødet. Materialet det er lavet af, det er force foam, der sørger for, at hvis du får stød på det her materiale, så reducerer den kraften med op om 50%. Det er en væsentlig beskyttelse, der ligger i det her materiale. Ellers er den lavet kun af skum, og så sidder der en lille smule tekstil ud omkring og holder fast på skummet. Der er selvfølgelig syninger i, men udover det, der er ingen skinner eller nogen som helst hårde dele i den. Du kan faktisk krølle den sammen fuldstændig. Det er rent blødt materiale. Hvis vi går videre til premiermodellen, det er storebroren til Select. Den største forskel, der er på den, er, at der er udvidet nakkehud her. Stadigvæk plads til, hvis du har langt hår, kan du have en hestehale igennem. Det kan du have igennem her. Og på Select-modellen kan du have den over. Ellers er der en lille smule anderledes spændesystem i den her. Og det foregår ligesom med Selecten, i hjælp af velcro, som man kan spænde til hvor stram man ønsker at have den. Fuldstændig samme princip. Tager den her ved panden og skubber ned i nakken. Det kræver lige lidt teknik, men så skal man finde de her, velcro-lukninger og spænder til herovre bagpå. Den skal også godt ned i panden, sidde lige omkring øjenbrynene, så går den ned og beskytter i siden her. Og som I kan se, er hele mit baghoved faktisk beskyttet af den her pude, der sidder i nakken. Fuldstændig samme materiale, det samme skum, samme syninger, samme materiale, der holder fast på skummen. Den kan også krølles fuldstændig sammen. Der er ingen skinner i, der er ingenting hårdt i den. Der er hverken plastik eller jern og metaller i. Hvis vi går videre til hjelmen. Den er jo en lille smule større, og den har den her full cranium beskyttelse. Det vil sige, at den går så også op, som I kan se, og beskytter hovedet, toppen af hovedet. Lavet i samme materiale, også med velcro. Ingen skinner, ikke noget som helst. Den er lige så blød, og den kan også krølle sammen. Nu vil jeg ikke lige gøre det, fordi at, nu prøver jeg lige at tage den på i stedet for. Og det måde, man tager den på, er, at man holder fast her ved ørerne, eller ved siden, hvor ørerne skal være. Der er huller til ørerne, og trækker den på. Og så sidder den faktisk fuldstændig til alle de rigtige steder. Det kan man selvfølgelig igen åbne velcro her over nakken, spænde til. Og ydermere er der velcro her indeni, hvor du kan faktisk løsne, skal jeg se, herinde og rive bagover, sådan så du får den strammet endnu mere til. Til den her hjelm, der kommer der så også to mere forskellige puder, som man kan sætte på herinde i hjelmen. Den, der sidder i på start, er orange. Hvis man ønsker at få en sort i, kan man bare sætte en sort. Og hvis man ønsker at have en grøn i, så sætter man en grøn i. Det igen, det er velcro.
For det er super nemt at sætte på. Og når den sidder på, så kan man... Det er det, man kan se her i toppen af hjelmen. De her hjelme her. Nu har jeg præsenteret jer for de her tre forskellige alternativer til, hvordan du beskytter dit hoved bedst muligt. Det er op til dig at tage stilling til, om du vil forebygge hjernerystelser, eller om du har en hjernerystelse og vil beskytte dig mod endnu flere, og dermed undgå veje med en. Jeg håber, du vil tænke over det, både for din egen skyld og din nærmeste. Det er ikke særlig sjovt at ligge i sygesengen i flere uger, fordi man har fået enten en bold i hovedet eller en albue i tindingen.